Danskere og svinekød har i århundreder været tæt forbundne gennem retter som frikadeller, leverpostej og flæskesteg. Kravene til svinekødet har dog gennem årene ændret sig, og bag vore dage svinekød ligger en konstant udvælgelse af de bedste grise. Det har skabt svinekød i verdensklasse. Kvaliteten er så ensartet og høj, at den største forskel på dansk svinekød faktisk er forbrugernes tilberedning. Nu skal vi have taget en hårprøve, og vi sender hårprøver ind på, på dyrene, for vi kan teste dem genomisk. Fordi så tager de fra hårroden, finder de DNA. Og det gør vi simpelthen bare ved, at vi hiver nogle hår af og pakker i en pakke. Og så skal vi lige have ID-nummer på grisen. Når svineavleren tager hårprøver af grisen til en DNA-profil, så sker det i jagten på det ultimative slagtesvin. Vi er konstant i gang med udvikling. Det er det, vi laver her på gården. Vi laver udvikling og forbedring hele tiden. Vi vælger jo altid den bedste gris i vores metode, og så er det dem, vi avler videre på. Laurits Søndergaard driver sammen med sine medarbejdere i Munkbro Svineavl en af de 30 avlsbesætninger, der skaber grundlaget for den danske produktion af slagtesvin. Altså for mange år siden havde vi den danske landrace, som var en lang, smal gris. Og så fik man jo en Yorkshire-race ind og begyndte med at få det, der hedder krydsningsfrodighed. Og så for yderligere 20-25 år siden fik man Duroc-grisen ind for at få yderligere krydsningsfrodighed og få en bedre spisekvalitet. Så det er jo en udvikling, der er sket inden for de sidste 40-50 år. Kødkvalitet er et nøgleord for svineavlerne, som slagteriet afregner efter grisenes vægt og kødprocent. I avlsarbejdet bliver grisene derfor blandt andet scannet for at måle fedtlagets tykkelse. Der er dog også andre parametre, der spiller ind, når de tre svineracer bliver krydset sammen i den optimale kombination. Dansk landbrug, der bruger vi to racer. Vi har en farrace og en morrace. Og morracen, det er de hvide racer, altså Yorkshire og landracen. Og dem krydser man så, og så man får en stærk og levedygtig gris, og som er en god mor med gode moregenskaber. Og det avler man efter på de hvide racer. Og så har man farracen, det er Duroc'en. Og Duroc'en, den er så kendt for at have en rigtig god kødkvalitet og en god tilvækst og en god smag. Vi bruger stort set de samme krydsningskombinationer alle sammen, og det betyder, at vi får en meget ensartet kvalitet. Og det må være til stor glæde for slagterierne. Vi ved i udlandet, hvor de bruger mange forskellige racekombinationer, der får de en større variation eller større spredning i det, kvaliteten af det, de får ind. Og det må være til gavn for slagteriet, at det er en rigtig god, ensartet kvalitet. Noget af det, folk eller kunderne efterspørger, det er jo den her ensartede kvalitet. At vi kan levere den, at når de bestiller kød i Danmark, jamen, så kan de være sikre på, at de får den kvalitet og den ensartethed, som de skal bruge til det, de nu skal forarbejde eller sælge derude. Trine Vig Tamstorff er ansat i Videnscenter for Svineproduktion på Axelborg, der administrerer avlssystemet og blandt andet sørger for, at produktionen ude på gårdene lever op til høje kvalitetskrav. Uanset om grisene er i stallen hele livet eller lever økologisk på marken. Jamen, i Danmark har vi jo en streng national lovgivning for grisene ude i stallene. Og ovenpå det så har vi fra branchens side også vores egen standard, som er sådan et kvalitetsprogram, som vi selv har udviklet. Og det hedder Danish, og det er et program, hvor vi kontrollerer alle svineproducenter. En tredjedel af dem hvert år, hvor vi er ude. Det er et uvildigt, uafhængigt kontrolbyrå, der laver kontrollen og er ude hos svineproducenterne og kontrollerer dem hvert tredje år. Og gennemgår alt i besætning, alt fra medicinhåndtering til om kravene til staldindretning og råd og beskæftigelsesmateriale og foder og overholdelse. Så det er det helt store gennemsyn, de er igennem alle sammen. Og der er jo selvfølgelig en godkendelsesproces, hvor alle krav skal være opfyldt, før man kan blive godkendt. Det tætte samarbejde om et fælles avlssystem og en åben udveksling af viden mellem svineavlerne er en af hovedårsagerne til Danmarks førerposition. Vi har jo for 20 år siden startet vi op med nogle nye avlsmetoder, og vi brugte EDB, og EDB blev en meget anvendelig del. Vi bruger for eksempel hver gang, vi skal have insemineret en så EDB-systemet til at finde ud af, hvilken årene der passer bedst med hvilken så, så vi får en rigtig kombination. Og det har vi brugt i 20 år, og, og, og,
Også det, at vi bruger VSP's metoder og EDB centrale på Axelborg, er med til, at vi har et stort udviklings. Altså vi har utrolig mange gris og mange numre, som vi kan bruge i vores system, så vi får en stor sikkerhed for de udvælgelsesmetoder. Det er de gris, der er sat i forsøg eller i afprøvning. Det vil sige, at vi har vejet dem ind. Hver enkelt gris er blevet vejet, mens den vejede mellem 28 og 34 kilo. Og så skal de gå herinde, indtil de vejer 95 kilo, det vil sige efter cirka 2 måneder. Hvor så kommer en scanningsassistent ud og tekniker og vejer dem, hvor vi så vejer dem igen. Og han måler spektrumet på grisen, så vi kan regne kødprocenten ud. Og så giver han den en visuel vurdering af grisens styrke. Jeg vurderer måske til, at vi er 5-10 år foran udviklingen i de andre lande. Men det, at vi er gode, ikke ens betydende med, at de andre ikke også er gode. Og de udvikler sig selvfølgelig også. Så for os er det alt afgørende, at vi fortsætter en udvikling og en stærk udvikling, så vi hele tiden kan holde det forspring, som vi mener, vi har i dag. Og det kæmper vi meget for. De bedste af dem, der klarer sig godt, det vil sige dem, der har en høj tilvækst og en høj kødprocent, de skal bruges videre i det avlsmæssige forløb. Og af sukkerisen, der er jo så nogle af dem, der skal slagtes på et tidspunkt. Hvorfor er det, at danske svineavler har et forspring? Vi har danavlsystemet, og det er styret fra Axelborg. Og alle os 30 avlere, der er tilbage, vi har kontrakt med Axelborg, som vi kalder dem. Og vi går alle sammen efter de samme mål. Så det betyder, at vi har en stor fælles databank på Axelborg, som vi bruger til at gå den samme retning alle sammen. Så alle avlere, vi konkurrerer indbyrdes om at lave de bedste gris, men vi går alle sammen efter det samme mål, et fælles mål. Ornerne, det er dem, vi skal bruge som far eller som fædre til den næste generation. Og sukkergrisene er dem, der så skal være mødre fremadrettet. Arbejdet på at producere svinekød af en ensartet høj kvalitet, der kan sælges over hele verden og til alle forbrugere, har det knebet med tid til at producere en gourmetgris til de luksusforbrugere, der gerne vil betale for en ekstraordinær lækker spisekvalitet. Det har slagteriet Danish Crown i samarbejde mellem 3 avlsbesætninger taget fat på at ændre gennem en nicheproduktion af renrassede Duroc-grise. De mørke slagtesvin har i smagstest afsløret en markant anderledes spisekvalitet og produceres blandt andet hos Laurits Søndergaard. Det specielle der ved Duroc, det er, at den bliver slagtet yngre, og at den er ren, og det er en ren Duroc. De andre er nogle krydsningsprodukter, så derfor er Duroc selvfølgelig den mest ekstravagante. Ja, de kommer jo egentlig oprindeligt fra England og Canada og de lande der. Og hvornår fik vi den? Det er jo 25 år siden cirka, vi fik Duroc til Danmark. Og hvorfor var det, vi valgte at importere dem? Det var simpelthen for at få den spisekvalitet, der ligger i Duroc'en, men samtidig også få en bedre krydsningsfrugelighed ind, så det blev til fordel for landmændene, og de fik en bedre produktion. Så det er faktisk en kombination af de to ting. Landmændene får et bedre dyr, og stærkere dyr, og forbrugeren får måske lidt bedre kødkvalitet. Duroc-kødet er så eksklusivt, at det er blandt de kødprodukter, som Danish Crown samler i sit såkaldte guldrum. Her kan landets fineste restauranter og udvalgte slagtemestre bestille specialudskæringer. Altså, Duroc-kød adskiller sig fra almindelig svinekød udelukkende, eller hovedsageligt på sin marmorering. Jeg synes, at Duroc-kød den har en lidt skarpere smag end almindelig standardgris, den har. Og jeg synes, at den har en lidt længere eftersmag, og det har han selvfølgelig på grund af det her intermuskulære fedt, der er i, at du beholder de der rigtig gode smagsnuancer i fedtet. Og det gør faktisk, at produktet det falder til den rigtig gode side. Det er en ekstrem fed gris, og det vi også kunne se her, at den har et ret stort fedtlag. Det vi så gør, det er, at den bliver slagtet efter en vægt på omkring 70 kilo, og det giver en slagtet vægt på omkring 20 kilo for en halv gris, hvor den normale økologiske og den almindelige, de har en slagtevægt på 35-40 kilo. Og det vil simpelthen være, hvis vi lod en Duroc-gris vokse lige så stor, så ville den have et ordentligt fedtlag.
Og det er der nogen, der er lidt bange for. Det der er det gode ved det, at selvom vi slagter den ved så lav vægt, så når den stadigvæk, som vi kan se, at sætte det indre muskulære fedt. Og det er det, vi efterspørger ved den her. Det indre muskulære fedt, det tilfører det den kvalitet, at det er smagsmæssigt. Det her ude, kernefedtet, som vi kalder det, det giver også noget smag, men det er også det, folk er lidt bange for. Det indre muskulære fedt, det når smelt væk, når du steger på det, men det når sit sin smag i kødet. Og fedt, det er jo det, der giver smag til kød. Altså en ren muskel fra en skinkesnitzel for eksempel, som ikke har noget muskulært fedt i, og du steger den uden for mange fedtstoffer og for mange krydderier, den vil smage af ingenting. Specialprodukterne i guldrummet udvikles i samarbejde med landets førende kokke og slagtemestre. De produkter her er udviklet sammen med kokkene, og det her det er udviklet ud fra fede svin. Og det, der er specielt ved dem, det er, at det er selvfølgelig ud over, at de har en fantastisk smag, så har det lige præcis den størrelse og den konsistens, der gør, at det er blevet det foretrukne bacon i kokkekredse. Og det er vi utroligt stolte af, og det har vi så lavet i samarbejde sammen med Peter Aalbæk. En ekstraordinær råvare som gourmetgrisen Duroc vil ifølge Henrik Rosbjerg også sprede sig fra gastronomiens højborge og ud til mere almindelige forbrugere. Altså planen for Duroc-gris er i år at få det stemplet på det bedste setup i Danmark. Vi har været heldige og haft det på menukortet hos restaurant Noma to gange, og vi har været ikke heldige, men vi har også været dygtige at få det med på Kong Hans. Og Kong Hans har faktisk taget til som en af deres bedste sælgere, og mere eller mindre på menukortet to gange om året og tre gange om året. Og jo mere vi kan få det implementeret, jo bedre er det både for selvfølgelig for os, men også for landmanden, kan man sige, for så får vi endnu mere gang i det. Godt er også driftsleder Christian Stokkendals betegnelse for, hvordan det går med produktionen af Duroc-grise i stallen ved Holstebro. Altså, en Duroc-gris, den vokser hurtigere. Det vil sige, den har et højere daglig tilvækst end en landracegris. Og det er jo fordi, den er avlet efter, at den skal vokse hurtigt. Dem her, de vokser ca. 500 gram om dagen her i klimastallen. Og når de så kommer op i vores besøgsstalle, det vil sige, når de er over 30 kilo opad, der vokser de over 1100 gram om dagen på rokkerne. Og det skyldes simpelthen, at de er avlet efter og skal have en høj daglig tilvækst. Laurits Søndergaard er også klar til at dele produktionen af gourmetgrisen med andre svineproducenter. Hvis det er sådan, at der er lidt flere, der har lyst til at spise det, jamen så er der i alt 12 duroc-avlere i Danmark, som måske kan levere lidt. Men det er jo ikke noget, vi tjener penge på, det her duroc. Vi gør mest for det, vi synes, det er sjovt. Og så for selvfølgelig, at vi kan godt lide, at denne skraven de gider at gøre en lille smule ekstra ud af og markedsføre vores kød, vores danske kød. Hos Danish Crown er salgschefen dog ikke i tvivl om, at specialgrise som Duroc har en fremtid. Fremtiden for specialgrise, den er bedre end nogensinde. Man kan se på specialgrise, om det er Antonius eller det er Bornholmergris, eller for den sags skyld friland og økologi, så er det jo stigende, og det er klart, at det skal vi hægte os på. Og hvis man på den måde også kan få landmændene med til ligesom at se, at det er den vej, trenden den går, så er jeg sikker på, at så er det bier, der kommer til at være et marked for Duroc. Og det skal de gode restauranter være med til, og slagterne med til at åbne for os. Dansk svinekød er produceret på en måde, så jeg synes, at det er virkelig gedigent og et godt produkt. Og der, hvor det er det største at komme efter, det er på tilberedningsdelen. Grete Andersen har i mange år været landbrugets talerør, når det gælder om at få forbrugerne til at forstå brugen af svinekød. Jeg har været ude at købe svinekoteletter, og der har jeg så kigget i kølemontoren af, hvordan de sådan set så ud. Og det, man kan se her, det er, at de flotte skåret af kammen, de har en meget lav intermuskulært fedt. Man kan slet ikke se nogen fedtnister inde i dem. De har lidt fedt udenpå, men det fedt udenpå, det er ikke noget, der sådan set giver noget til smagen. Det er kun, hvis man er interesseret i at få fedt på sin svinekotelet. De andre herovre, de har til gengæld det, at de har en meget høj indhold af det, der hedder intermuskulært fedt. Man kan simpelthen se nisterne, og det, at der er intermuskulært fedt i kød, det betyder, at det bliver meget mere mørt saftigt. Det bliver altså... Vi er næsten ved med dig på, at vi får en bedre spisekvalitet ud af den der.
Mens tilberedningen af svinekødet kan være forskellig fra køkken til køkken, så er der reelt ikke den store forskel på selve råvaren. Svineproducenternes fælles avlssystem sikrer, at dansk svinekød har en ensartet høj kvalitet. Hvor lang tid skal man stege en kotelet? Ja, altså hvis den er 2 cm tyk, så siger vi, at den skal brunes 1 minut på hver side, og så skruer man ned til middelvarme, og så får den 3 minutter på hver side. Det, der sådan set sker, når man steger ting for længe, det er, at stegesvind det stiger, altså, og det bliver mere og mere tørt og travlet. Så derfor så plejer jeg at sige, at hvis der er nogle mennesker, der ikke vil passe det, altså det er det, man sådan set skal, det skal man også med fisk, og det skal man også med kylling og kalkun og mange andre ting, når man laver mad. Men hvis man ikke vil passe det, så er man nødt til at vælge nogle meget, meget fede udskæringer, der kan tåle det der ting. Og det, når de er fede, så er det nogen, hvor der sådan set er fedt inde imellem kød. Det vil sige, det kan være nakkefiléen, det kan være ribbensteg. Det kan man så stege simpelthen, falde søvn på sofaen og komme derud en time for sent. Det er så stadigvæk spiseligt, men det kan man ikke med de magre stykker. Prøver jeg at lægge det på panden, og det skal, det er, at det skal sige lyde, når man lægger kød på en pande. Ellers er den ikke varm nok. Og så gør jeg det, at jeg bruner det 1 minut. 1 minut på hver side, og det bruger jeg så minutur til at give mig et signal. Ja, så har de fået den tid, som man normalt vil sige, hvis de var 2 cm tykke. Nu må vi se, om de er stik, som de skal være. Og der tager jeg altså koteletten herover. Og der tager den over på et andet skærbræt. Altså jeg brugte den røde til det, der var råt, og nu bruger den her til det, der er stegt. Inden smagstesten lader vi Grete Andersen samle op på, hvad vi som forbrugere skal holde øje med, når vi vælger svinekød. Hvis man skal købe koteletter, hvis man skal købe skinkesnitsler, så skal de altså være skåret lige tykke. Og de skal se pæne ud alle sammen, og skal ikke være gemt noget nede bagved. Så det er det, man skal se efter. Det er udskæringen. Og så kan man også gøre det, at man kan kigge efter det, der hedder intermuskulært fedt. At man kan se nogle små fedtnister inde i kødet. De fedtnister, der sidder inde i kødet, de er med til sådan set at give. Altså, man får et produkt, der er mere mørt og saftigt, når man køber sådan et. Og selvom man er fedtforskrækket, så er den smule fedt, der er derinde, det er næsten ingenting. Altså, det kan være, at man i stedet for det er øget med 2 gram fedt per 100 gram. Ikke? Og det er jo ikke meget, hvis folk i forvejen får 85 gram om dagen, så betyder 2 gram altså ikke ret meget. Ej, men nu vil jeg altså prøve at se, om det var rigtigt, at den ene den var bedre end den anden. Så nu prøver jeg at skære den i skiver, så vi lige kan se her på. Jeg kan også være med til at se, hvor saftig den er. Det er den ene, og det her det er den anden, og jeg tror, jeg må hellere for at det er sammenlignet til den side her. Som jeg kan se her, så er det sådan en mellemting mellem meget, meget svagt rosa og hvidt. Det her, det var den, der havde det lave IMF. Grete Andersen smager nu på de 2 forskellige koteletter. Først det pæne stykke uden de små fedtdepoter i selve kødet. Og den anden, det er nogle lidt store stykker, jeg har fået forskåret her af det. Og dernæst koteletten med det intermuskulære fedt. Måske en anelse mere saftig end den anden. Jeg synes, den er en anelse mere saftig end den anden. Og det var den, der havde det højere intermuskulært fedt. Selvom ernæringseksperten foretrækker svinekødet med det intermuskulære fedt, så ser hun andre udfordringer ved durokgrisen end den højere pris. Normalt så plejer jeg at sige, at det er meget nemmere for eksempel at lave en ost eller sådan et eller andet, fordi der er det hele folk, de køber Vesterhavsosten. Ikke? Hvorimod, at hvis det er en lille djorgris, og så er det jo sådan, at det kan godt være, at vi nemt kan komme af med koteletterne og sådan nogle ting, men hvem vil have skanke, og hvem vil have dit, og hvem vil have dat, det er lidt sværere. Så skal folk jo altså virkelig tilbage til madlavnsgryderne og sige, yes, det er det, vi kan lide. Ikke? Altså, nogle de vil lægge vægt på smag, og nogle de lægger vægt på, at det er dyrevelfærden, der betyder meget for dem, og andre lægger vægt på nogle andre ting. Ikke? Og der synes jeg, det er jo op til den enkelte, hvad man selv lægger vægt på. Og derfor så synes jeg, at det vigtigste det er sådan set, at når man finder nogen, der har et vi kalder det et mærkevaregris, altså har et eller andet specielt mærke, så gå ind og søg og finde ud af, hvad står det her mærke for, og er det noget, jeg gerne vil købe? Ikke?